Nej, men så mange, altså når det går godt, så er det bare dejligt, og det gik sådan set også godt for mig, bortset fra at jeg havde 2 uheld, som ikke var så gode. Dengang vi havde den der tørvepresser, den blev kørt af en stor motor, og den motor, den skulle have kølervand, og der havde de en stor olietønde til kølervand. Og der blev jeg sat til at hente kølervand nede i et af mosehullerne. Og der gik jeg ned med en spand der og skulle hente vand. Og det gjorde jeg mange gange, men så var der en gang, der var jeg så uheldig, så da jeg stod på kanten og skulle have spanden op, så gled jeg ned i et mosehul med alt mit tøj og røg og det hele på. Så det blev lidt tungt for mig. Men til alt held gled jeg ikke så langt ud i mosen, så jeg rager mig ind til kysten, eller nu siger jeg til kysten, til kanten. Og der fik jeg rakt op efter en græstørv. Og så fik jeg sådan masse mig stille og roligt op, og kom så op og fik endnu mere græs, og så fik jeg op. Jeg kunne ikke råbe om hjælp, for der var langt hen til maskinen. Og til alt held, så kom jeg op, men jeg var drivvåd. Og så ville jeg tømt røjserne for vand, og så fik jeg fyldt spanden, inden jeg kom tilbage igen. Så det var jo et held for mig, der ikke skete mere.